Hej, velkommen til vores chilismanding. Jeg har lavet en før, det har han måske. og nu skal vi til at smage en narkojologia. Og man skal tygge den. Var den stærk? Jeg troede ikke, man skulle drikke mælk så hurtigt. Er den god, drenge? Ja. Jeg synes, du har svært ved at sidde stille, Kasper. Er den bedre end habaneroen? Ja. Har I noget, I vil slutte af med at sige? Hej hej.